Anna og Maja. Jeg synes, I er nogle gode lærere, og I er rigtig søde, og I er gode til at hjælpe med tingene. Og jeg synes, det var ærgerligt, at vi ikke kunne sige hotter, når den bare var gul og grøn og sådan noget. Og den prank var sjov. Det synes I nok også. Men ja, så farvel, og have en god sommerferie, indtil vi ses igen. Hej Anna og Maja. Jeg vil sige, at I er verdens bedste lærere. Der er ingen lærere, der kan slå jer. Og så er I rigtig dygtige til at undervise, og så laver I alle mulige sjove ting med os. Og så er I været rigtig gode til at passe på mig, hvis jeg har været frustreret eller noget. Så yes, jeg elsker jer. Kære Anne og Maja, I er bare de bedste lærere. Tak fordi I har hjulpet mig. Jeg kommer virkelig til at savne jer. Jeg glæder mig til at banke jer i rundbold, men jeg vil meget hellere spille fodbold. Mange kram og hug for Thomas. Jeg synes, at Anne og Mona og mig har været nogle rigtig gode lærere, fordi de altid hjælper os i timerne, hvis vi havde det svært. Og de er rigtig gode, og jeg kommer til at savne jer rigtig meget. Hej Anne, du er god til idræt, dansk og musik. Nu er det min tur. Hej Maja, du er god til matematik, engelsk, kristendom og historie. Du må ikke afbryde. I er gode til det! Hej Anna og Maja. I er nogle rigtig gode lærere, og I er rigtig søde. Og det er dejligt, at vi stadigvæk skal have jer lidt. Hej hej. Anna og Maja, jeg kommer til at savne jer helt vildt. Hej Anna og Maja. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke skal have jer med, og det tror jeg også andre fra klassen er. I har været nogle rigtig gode lærere i alle de år, jeg har haft det, og jeg har lært en masse af det. Så hej hej. Hej Anna og Maja, jeg elsker jer, og det vil jeg altid gøre, selvom vi kommer i 4. klasse. Men altså, I fylder hele mit hjerte, næsten som om I er min familie. Så vi ses. Hej Anna og Maja, jeg kommer til at savne jer, fordi I har været rigtig, rigtig gode lærere, og jeg synes bare, jeg har lært så meget af jer, og jeg håber bare, at andre kan få gavn af jer, ligesom vi har, fordi I har været rigtig, rigtig gode. Tak for de år, vi har haft. Hej hej. Hej Anne og Maja. I er gode lærere, og I er gode til engelsk. Og Anne, du er god til dansk, idræt og musik. Og Maja, du er god til engelsk, matematik, historie og kristendom. I er nogle gode lærere, og ikke er så gode til computer. Og så kan jeg hjælpe jer lidt. Maja og Anne. Tak for de 3 gode år, vi har haft med jer. Og ja, mange tak for det.